Yeah, igen, we are back! Og jeg håber, du er klar til at træne sammen med mig. Jeg er i hvert fald beep klar. 20 minutters workout, 50 sekunder på, 10 sekunders pause, 5 øvelser, 4 runder, bam! Jeg tænker bare, at vi skal i gang. Jeg håber, du er klar. Find et sweet spot, hvor du kan bevæge dig. Den første er lidt koordinationsagtig, så følg med. 3, 2, 1, og vi kører her. Her. Kører bare her. Nemlig. Side til side. Og sprælle med armen. Tyve sekunder endnu. Kom så. Ti sekunder mere. Yes. Ja, det kunne også mærke i lægene, synes jeg. Pack kanon godt. Okay, næste her. Starter om 3, 2, 1. Ned og rør gulvet igen. Op og hop. Yep. Sekunder nu. Og. Der. Der. En til. Og pause. Godt kørt. Næste. Skal vi lave nogle workouts. Og en push-up. Og så en stor squat. Og vi kører. Og ud. Push-up. Går tilbage. Gå tilbage. Ja. Op. Nemlig. 20 sekunder nu. Kom igen. Fem sekunder mere, vi når en mere. Ja, kom. Godt kørt. Okay, næste. Så står vi i en squat, og så pulser vi bare. 3, 2, og vi kører. Kan vi bare her. Kommer til at brænde, bare stå og lukke op og ned. Sådan at blive varm. Indtil allerede gået 15 sekunder. Kom så. Ja, ja. Kom så. 20 sekunder mere. Wow. 10 sekunder endnu. Ja tak. Okay, vi ruster benene. Den sidste. Mountain climbers, høj planke, så løber vi bare derudad. Har vi gjort nogle gange før. Kongeøvelse. Og værsgo. Løber vi bare afsted her. I bestemmer selv tempoet. Kom så. Kom, hold fast.
sekunder endnu. Fem, fire, tre, to, en. Wow. Det var første runde af fire. Tre tilbage. Okay. Så var det den her hop til siden. Sprang man. Og vi kører. Det er godt, ved jeg ikke? Altså. Så har vi 10 sekunder mere. Tid. Stærkt arbejde. Så var den her ned og rør gulvet. To gange så op. Et lille hop. 3, 2, 1. Vi kører ned, ned, op. Fem, fire, tre, to, en, tid. Godt arbejde. Så er de her workouts med en armbøjning tilbage i en squat, frem og tilbage. Vi kører her. Går tilbage. Tyve sekunder endnu. Jeg når en til. Godt arbejde. Ja. Så skal vi sidde squatten og pulse derude. Kom ned. Gør klar. Og vi kører. Bare sidde her og vugge op og ned. Helt dejligt. Og vi er så godt derudad. Snart halvvejs på den her træning. Og du gør det pis godt derhjemme. Jeg kan mærke det. Kom, bliv ved. Hold den kørende. Fjederen her, der bare kører. 20 sekunder. Kom, du ved. Kom så. 10 sekunder. Det kan mærkes nu, hva'? Ja. Feel the burn. Ja. Sådan. Okay. Mountain climbers som det sidste. Høj planke, og så løber vi derudad. Jeg skal lige have buksen op. Okay. Og vi kører. Så kan man jo øge tempoet, hvis man vil. Jeg kører mellemtempo her. Så er vi over halvvejs på den her. Og snart halvvejs på World Cup.
Giv mig lige 15 sekunder mere. Fire, tre, to, en, tid. Godt nok. Vi skal videre. Sprællemand og sidehop. Og vi gør. Sekunder. Kom så. Fem, fire, tre, to, en. Sådan. Så skal vi ned og røre gulvet op og hop. Klar. Tre, to, en. Vi kører. Ned. Ned. Kør det tempo, der passer dig. Du kan følge mig. Du kan køre hurtigere eller langsommere. Ikke vigtigt. Bare du gør det så godt du kan. Tid. Fedt. Godt arbejde. Så har vi walkouts med en push-up. Og vi kører. Så vi squat-pulsene sidder bare og vugger med kør allerede nu. Bare sidder her og bouncer med hinanden. Altså. Okay. Nemlig. Ja. Vi er langt over her bare sådan. Vug det her. Det er dem selv, hvor store de her vug skal være. Hvis de bliver større, så er de lidt mere ubehagelige, vil jeg sige. Så gengæld, hvis de bliver for høje, så slipper man også lidt spænding, så ikke her i det område, hvor det gør rigtig travlt ondt. 15 sekunder. Når vi er færdige med den her, så har vi mountain climbers. Så har vi lige mange gange tilbage. Eller hvad? Ej. Ja, jo, vi har sgu hæve, jo, jeg blev så træt, men jeg kan nærmest ikke huske mere. Kom. Ej, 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 jeg gælder lidt ekstra, fordi jeg ikke kan tælle. Okay. Mountain climbers, er I klar? Vi kører. Og værsgo. Vi kører her. Den her, så har vi nemlig kun én omgang tilbage. Se, hvor godt arbejde. Træk vejret. Hold spændingen. Og lad kroppen arbejde. Husk, du kan meget mere, end du tror, du kan. Så har vi 20 sekunder endnu. Hold spændingen. Hold
farten. Kom. Lidt mere. Så har vi 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, og sådan. En omgang tilbage. Godt, er klar? Sidehop, spaldemandsarmen. Vi kører. Sådan, ja. Sidste omgang. Smil for fanden. Det går godt. Sidste gang med den her. Kom så. 15 sekunder tilbage. Og tid. Klasse. Ned og røg gulvet 2 gange. Op og give mig et jump shot. 3, 2, 1. Vi kører. Og en lille mere. 15 sekunder. Ti sekunder. Og tid. Workout med push-ups. Fornøjelse. Virkelig godt kørt. Hold ud. Og vi kører igen. Så kom vi godt op, det er dejligt. Vi har nu 20 sekunder nu. Sekunder, vi tager lige en til. Og squatter op. Så har vi pulse squatteren. 2 øvelser tilbage. Så er vi færdige. Virkelig godt. Kom ned. Og så kører vi bare. Nemlig. Ja, så godt det her. Fokus. Der er ingen smerte. Kom så. Vi kan det her. Bare stå og køre. Bare lige sekunder tilbage. Du arbejder herop og ned. Mærk det syre i lårbasserne. 20 sekunder. Kom, bliv ved. Ja. Det kilder alle de rigtige steder. Kom on. 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Sådan der, hvor lækkert. Mountain climber som det sidste. Gør dig klar. Og værsgo. Okay. Kører vi bare her. Sidste omgang for i dag. Der er allerede 10 sekunder, der er gået. Træk vejret. Hold spændingen og lad armen. Eller armene holde det. Og benene kører bare her. Syre måske lidt i skuldrene, bliv nu ved. Hold nu fast. Som sagt, kan du meget mere, end du tror, du kan. Jeg ved, du kan meget mere. Kom så. 20 sekunder.
Kom nu, Roma. Kom nu hjem i snurrene. Vi kan mere. 10 sekunder. Ikke giv op. Kom nu lidt mere. 5, 4, 3, 2, 1. Åh, her er det. Ah, hvor er det godt. Sindssygt imponeret over, du blev ved. Prøv at høre. Kæmpe fornøjelse. Tusind tak, fordi du gad at træne sammen med mig. Jeg håber, du kunne lide det. Du ved, jeg svigter aldrig. Der kommer mere fra min side, så bliv ved med at følge med. Og spred kærligheden. Vi ses. Adios.